Den her video, den er lavet præcis til dig, som godt kunne tænke sig at stoppe med at jagte dine kunder, som i forvejen ikke er interesseret i dig, men skabe tillid og troværdighed i forhold til, at folk de har lyst til at blive tiltrukket af det, du laver, så du kan få kunder ind i biksen. Og bare lige sådan, at du ved, hvem jeg er, så hedder jeg Charlotte Winther og medejer af Winther Academy, hvor det er, at jeg sammen med Christina har hjulpet over 500 mennesker til, at de kan begynde at leve deres forretning som coach, terapeut, konsulent og lignende. Jeg ser et stigende problem, som jeg faktisk synes, der er ret afgørende for, hvorfor jeg laver den her video. Jeg ser nemlig flere gange, at mennesker bliver ved med at sende random beskeder ud til andre, som overhovedet ikke har vist interesse for det, som de sælger. De har overhovedet ikke vist interesse i forhold til at skabe en relation, og de har slet ikke lyst til at købe noget af det, som man tilbyder, fordi at man egentlig ikke aner, hvem den anden person er. Der er noget her, der er enormt vigtigt, vi skal kigge ind i, når det er, vi laver præsentabel præsentationer af os selv, så det gør, at vi står stærkt i at komme ud og få tiltro de kunder, vi inderst inde gerne vil. Og jeg forstår 100% godt, det her det kan virke sådan lidt, wow, altså, hvordan kan det lade sig gøre? Så for at det ikke bliver alt for overvældende for dig, så er det delt ind i 3 dele, sådan at du let kan implementere de her ting allerede næste gang, at du skal ud med det, du gerne vil for at få betalende kunder ind i din forretning. Det første, vi går ind og kigger på, det er altså, hvem du er som profil, og hvad det er, der gør, at folk bliver tiltrukket af dig eller ej. Det, der er vigtigt at sige her, det er, at du har nok prøvet en masse gange at tænke, at du skal have et bredt skare af produkter for at sikre, at folk har lyst til at købe af dig. Men det er altså totalt outdated, det der. I min verden, i forhold til det, vi hjælper vores kunder med, det er, at du får bygget en stærk profil op, hvor man ikke er i tvivl om, hvad det er, man kan få over dig. Og udfordringen her er, at der er mange ombud, der er mange, der gerne vil gøre det samme, men hvis du skal bygge en stærk relation op til andre mennesker, så skal du både lave content, hvor det er, du fortæller noget om dig, hvad det er for nogle problemstillinger, du oplever, dine kunder de oftest har, og at du samtidig laver relevante videoer eller pdf'er eller andre giveaways, som gør, at folk de får tillid til dig, fordi de mærker, at du rigtig gerne vil hjælpe dem. Fordi problemet her, det er for mange, at de laver noget, og så fører det ikke rigtig videre til noget, der gør, at folk de kan dykke ned i det og blive undersøgende på, hvem du er, hvad det er, du hjælper med. Hvis det er, at vi ikke får bygget den her relation op, så kan du komme med jordens bedste produkt, men det, der vil holde folk tilbage, det er, at de ikke helt kender dig, de ved ikke helt, hvem du er, og derfor så kommer folk ikke til at købe af dig, uanset hvor godt det er. Så det vigtigste her i punkt 1, det er simpelthen, at du har en profil, hvor du kan lede folk over til noget, så de kan læse mere, se mere, høre mere fra dig. Det andet punkt, som også er vigtigt, det er, når det nu er, at du får personer op på et webinar, workshop, eller hvad det nu end kan være, det kan også være et foredrag, så skal du ikke skabe information, du skal skabe transformation. Fordi at hvis det er, at du bliver ved med at lave oplæg, hvor det er, at du sender en masse viden ud, så vil jeg i hvert fald, ligesom alle mulige andre også tænke, om det her, det kan jeg bare stoppe på ChatGPT, det her, det kan jeg bare få nogle andre nogen til at hjælpe mig med. Du har ikke brug for mere viden, dine kunder har heller ikke brug for mere viden. De har brug for at mærke transformationen fra A til B om, hvad det er, der sker i dem rent følelsesmæssigt, for at de mærker både tillid, troværdighed, men også følelsen af, at det her det er ægte for dem. Fordi ellers så bliver det bare et eller andet oplæg, hvor det er, ligesom man gjorde i nullerne, hvor at man bare har fortalt en masse ting og sager. Det er ikke det, der skaber tillid og relation. Det er, at du hjælper dem til at skabe en transformation igennem det oplæg, du laver. Så det kan være over en enkelt aften, det kan også være over flere aftener, men det er vigtigt, det er, at du tager dem igennem en masse spørgsmål, opgaver, følelsen af, at de får en fornemmelse af, hvem du er, for ellers så kan din præsentation være fuldstændig ligegyldig. Den tredje del, og som måske er den vigtigste del, handler lige præcis om, hvordan du så får booket mennesker over til en samtale over hos dig. Det er faktisk ret simpelt. Fordi det er sådan, at når det er, at de booker sig ind, så er det ud fra, at du har skabt transformation, relation og lavet den her følelsesmæssige rejse for dem, der gør, at de faktisk ikke er i tvivl om, at du kan hjælpe dem videre. Så dem, der booker sig ind på samtale over ved dig, de er klar. Fordi du har lavet en god præsentation, du har nok stillet nogle gode spørgsmål, som gør, at de forholder sig til, om de er klar til at skulle investere i dig. Og det er jo dejligt, fordi så har du ikke ondt i maven, og det føles faktisk dejligt let, fordi alle de der indvendinger, du måske har arbejdet med før, det bliver slet ikke nødvendigt, når du gør det på den her måde her. Og så kan det være, at du sidder og tænker, jamen hvad med dem, der ikke booker sig ind, Charlotte? Jamen det er egentlig ret simpelt, for der går du tilbage til, hvad har du gjort i punkt 2 i forhold til, at de har fået bygget sig op til den her transformation. Hvis den ikke har været skarp nok, så er det har sandsynligt noget at gøre med, at
at de ikke har fået mærket ordentligt ind i, hvad det er, du kan, og hvad det er, du hjælper folk med. Og det gør jo så, at bookningerne bliver færre. Og hvis det er, at du ikke oplever, at der er nok folk, der booker sig ind på den her workshop, webinar, lignende du laver, så er det fordi, at de ikke helt mærker på dit content og den profil, du har, at det, du kan hjælpe dem med, er relevant. Det vil altså bare sige, at når nu du går ud og gerne vil have flere kunder ind i din forretning, så er det altså vigtigt, at du følger step 1, 2 og 3 nøje. Du kan ikke starte med den sidste punkt, som jeg ser, der er nogen, der gør, der nærmest bare putter en eller anden samtale ned i hovedet på folk. Du er nødt til at tage tingene i steps. Så jeg glæder mig rigtig meget til at høre om, hvad du tænker om den her video her, så du kan komme ud og få transformeret det, du inderst inde gerne vil i din forretning.